En eksponentiel funktions forskrift er lige her, som I kan se, som er fx er lige med b gange a i x'et. For at finde b og a i en eksponentiel funktions forskrift, kan I bruge topunktsformlen. For at kunne bruge topunktsformlen skal vi kunne kende 2 punkter på en eksponentiel funktion. Jeg har lavet 2 eksempler, som er q, som det er det ene punkt, som er 4,2, og p, som er det andet punkt, som er 11,20. For at finde a og b med topunktsformlen, skal jeg først regne a ud ved hjælp af den her formel, som vi kan se lige her. Det skal man altid gøre, fordi man kender alle variablerne i a-formlen. Men I skal altid også huske, at i x1 er det x i den første punkt, som vi skal skrive, og x2 er det x i det andet punkt. Og det samme gælder for y. Så er så regnet a ud hernede, som vi kan se her, og det giver 1,38. Det samme er så gjort med b, som der er lige med 2. Funktionsforskriften giver så i alt, eller ikke i alt, men det giver så fx er lige med 2 gange 1,38 i x'et. For at finde en eksponentiel regression skal I bruge en tabel med nogle tal og en graf, som I kan se her. Jeg har så valgt et eksempel for plastik, der blev brugt om året på en bestemt fabrik i løbet af en 5-årsperiode, målt i ton. For at finde den eksponentielle regression skal I gå ind på beregninger, statistik, statistiske beregninger, eksponentiel regression. Når I trykker her, skal I så sætte jeres x-værdi ind som x-listen her. Jeg tager år, fordi det er min x-værdi, og jeres y-værdi ind her, som er min, som er ton. Sætter I f her, trykker OK, så her kan I så se den eksponentielle regression. I skal dog altid huske, at b og a er omvendt i en spire, så a er rent faktisk b, og b er rent faktisk a. Det I kan bruge en eksponentiel regression til, det er at regne ud meget hurtigt, hvad x er, eller hvad y er, hvis man har et bestemt antal x. Det kan gøre sådan her. Først laver jeg et matematikfelt, slår jeg f, og så sætter jeg jeres tal ind i stedet for x, for eksempel 10, og til slut og trykker enter. Så jeg kan så se, at hvis x er 10, er y 50. Yes.